Gian Heider her er god til trommer, så god, at hun til maj skifter Næstved ud med Aserbajdsjan for at deltage i det internationale Melodi Grand Prix, som end for at repræsentere Danmark. Det er bare noget inden i mig, som kommer frem, når jeg sidder og spiller. Det er fedt. Det gør mig glad. Det gør mig rigtig glad. Der er måske langt fra en scenekant på Næstved Gymnasium til at se det halve Europa i øjnene. Alligevel er det for Gian Heider drømmen, der er gået i opfyldelse. I januar vandt Gian Heider sammen med Sulona Samai det danske Melodi Grand Prix. Til maj indtager de Europa. Og nu skal jeg spille for en 140 millioner mennesker, eller hvor mange der skal sidde og se. Det er altså for John. Det er sindssygt. Det er jeg stadig ikke. Det er ikke gået op for mig endnu. Så. Gian Heider er 18 år og går i 3.G på gymnasiet i Næstved. I de sidste 5 år har hun spillet trommen, og for hende er det begyndt at fylde, ja, det meste. Der var her den anden dag, at jeg hørte en rigtig, rigtig fed sang. Og så, jeg kunne slet ikke sidde i timen. Jeg blev nødt til at smutte ned i øvelokalet i frikvarteret, bare for at spille den rundt. Det lød bare så fedt. Hvis der sidder en trommeslager derude, der tænker, åh, det lød ikke så teknisk godt, så jeg er fuldstændig enig, fordi jeg har ikke gået til trommer, så jeg har ikke lært det. Jeg har ikke lært det rigtige metode at spille på. Jeg har bare, du ved, ja, lært mig selv at spille. Til maj skal hun så med resten af bandet til Aserbajdsjan og forsvare de danske toner. Men for Gian Heider er det at spille trum langt mere end 3 minutter i rampelyset. Det er en rigtig, rigtig, rigtig fed følelse. Specielt når jeg, du ved, er færdig, og jeg har fået vabler i hænderne, og tænker, ej, det er det værd, selvom det gør ondt. Men jeg får bare energi af det. Jeg bliver helt ladet op. Og så kan jeg klare det. Så føler jeg virkelig, at jeg kan alt. Jeg kan virkelig alt. Du kan se meget mere til Gian Heider og andre talenter her fra regionen. Det er her på TV2 Øst i den nærmeste.
Fantastisk. Ian Heider her er god til trommer, så god, at hun til maj skifter Næstved ud med Aserbajdsjan for at deltage i det internationale Melodi Grand Prix, som end for at repræsentere Danmark. Fantastisk. Ian Heider her er god til trommer, så god, at hun til maj skifter Næstved ud med Aserbajdsjan for at deltage i det internationale Melodi Grand Prix, som end for at repræsentere Danmark. Det er bare noget inde i mig, som kommer frem, når jeg sidder og spiller. Det er fedt. Det gør mig glad. Det gør mig rigtig glad. Der er måske langt fra en scenekant på Næstved Gymnasium til at se det halve Europa i øjnene. Alligevel er det for Ian Heider drømmen, der er gået i opfyldelse.